Jesuskirken kan det, at den er et rum, som går i dialog med en, lige så snart man træder indenfor. Både med billeder, med farver og med skriftsteder, men også med de forskellige udskæringer, der er i granitten herinde. Vi vil rigtig gerne åbne Jesuskirken mere for folk, som heller ikke måske er så vant til at komme i en kirke, og vi vil gerne vise, at det at komme i en kirke ikke kræver, at man er på en særlig måde, eller har en særlig overbevisning nødvendigvis. Det, man kan få ud af at være i dialog i kirkerummet her i Jesuskirken, det er, at man kan få skuldrene ned, kan man sige, og man kan få et rum til at være til, som det menneske, man er. Man kan få lov til at både stille de store spørgsmål, og måske de mere trivielle spørgsmål, og så blive mødt med en omsorg og en fortrolighed, og det her med, at der bliver taget vare på den, man er.